spiller Champions League, så er det meget passende, må man sige. Så er det virkelig passende, at man lige pludselig er den flyvende hollænder. Og måske er matchafgørende. Formentlig er matchafgørende. Ja, han har brændt nogle kolossale chancer. Men det her, det er simpelthen hurtigt opfattende, teknisk og balancemæssigt fantastisk fodboldspil. Den lange aflevering her, lidt dårligt forsvarsspil. Man kan ikke rigtig kigge på bolden. Robben går igennem og lægger den så stille og roligt forbi. Jeg tror lige, efter Piszczek har dukket sig lidt, så smutter han altså lige mellem Hummels og Subotic, der kommer knæ. Og så skal den ikke have mere. Ej, fantastisk mål. Og jeg har faktisk siddet lidt i den her finale og haft lidt ondt af ham. Kommer til at tænke på i 2010 i VM-finalen, der Holland møder Spanien, hvor han har en friløber, som han brænder med stillingen 0-0. Så er der de 3 store chancer her først. Er der sidste år brændte han straffespark, som du har nævnt. Og så skal han have lov til at sætte